AaB og Metax præsenterer den store guldfest. Så er der en tilbage. Og det koster 300 for et billet. Peter, de er så billige at sælge madbukkeren, de må i knæ. Giv dem gaffen. Guldet ryger lige i skuffen. Ja, det er kun 60 kroner, det er jo det, der stod på. Det er kun 60 kroner, det koster 150. Det, ved du hvad, ja, og det er ikke løgn. Det er ikke løgn. Hun er egentlig mor, hun har brug for 90 kroner med billet. 400. Tak 400, det er rigtigt. Det er rigtigt. Få den til 150. Så er den nu. Nej, 150, ja. Sagde jeg. Ja, okay. Sådan skal det være. Der skal også have næste kende. Og så. Wow! Så er der en tilbage. Hvem bliver dansk mester i dag? Ved du hvad, det ved jeg sgu ikke. Må ikke det bliver... Fordi du kommer sammen med en varetræk, det er helt sikkert. Hør lige dem, de har allerede afgjort. Jeg ved det ikke, jeg tror det er et åbent spørgsmål. Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg måske, at det kan gå hen og blive Brøndby. Jeg så du får en bøde. Hvad? Det er Per Larsen, Hvad er det, du sidder og hører? Jeg hører fodboldkamp selvfølgelig. AaB, AGF. Der kan vel ikke blive solgt så mange billetter sådan en dag som dag? Nej, det kniber jo lidt så. Hvor mange har I solgt? Det kan jeg ikke sige dig. Jeg har ikke gjort dem op endnu. Men det er ikke så forfærdeligt mange. Hvad står der derude? 1-0 til AaB. Nøjagtigt 1 minut af spillet. Henrik Rasmussen. Det er Erik Simonsen i luften. Og glimrende afslutning i 2 omgange. Torben Bøje. Og det er Bo Andersen. Og AaB er foran med 1-0. AaB har scoret. Og scoringen er godkendt af Peter Mikkelsen. Spillet bare 1 minut og 30 sekunder. Og som vinden i dag blæser over Limfjorden, ja, sådan stormede AaB'erne frem her. Dem, der synger heltekvadene og vil gøre det hele resten af denne herlige søndag. Erik Bo Andersens 22. mål denne sæson. Og som mange andre på en eller anden måde skøjte ind og passiv. Målmand Lars Windfeldt chanceløs. AaB har trådt første trin i guldvalsen.
Jes Høgh. Og så står der 2-0. Erik Bo Andersen har bragt OB foran med 2-0. Et kanon bristspark direkte op i hjørnet på en løs chance. Hans 23. mål denne sæson. Og guldstøv over Aalborg Stadion. Ingen tvivl om det. Se her igen. Falder ned, og han eksekverer med stor sikkerhed. Og Martin Nielsen kan bare konstatere det, som alle jubler over, der bankes på ruderne her nu. 2-0 til OB. Og Monique, det bliver rød-hvide farver, det bliver fest, det bliver alle de blinkende lys. Det bliver det hele natten, hele vejen gennem Aalborg. Hvor spillerne bagefter skal ud i karet. De skal have fest i Aalborg-hallen. Det kan de, som en anden H.C. Andersen her i Aalborg. 2-0 i første halvlejs sidste minut. Det er rødt og hvidt. Det er dansk, det vi ser her. Og så er det Erik Bo Andersen igen. Og så står der 3-0 til OB. Det er da helt utroligt. De sidste 3 Superliga-kampe har han ikke scoret i. Nu gør han det for 3. gang denne gyldne eftermiddag på Aalborg Stadion. Hvad siger de? Jens Madsen til venstre. Og her, den gyldne mand, den frisyr. Ja, det skulle man tro, han havde fået til dagen. Eller farven på håret i hvert fald. Se der. Lustende frem, de lange kattepoter. Og bolden prikket følt ind i netmaskerne. Sådan bruger man sin næsten 2 meter til. Og hænderne. En næsten himmelsk stræbende ambition er ved at gå i opfyldelse for OB'erne. Det er fortsat OB'erne, der har fuld kontrol over begivenhederne her i midten. Poul Erik Andreasen, træneren, der kroner sit store, mangeårigt arbejde i OB med klubbens første mesterskab. Martin Jørgensen, og der er stående ovationer ned mod deres helte fra de 13.400 tilskuere. Peter Rasmussen lejer. Fotografer og alle journalister samlet nede omkring OB's spillerbænk. Henrik Vandet. Jeg ser skuddet her. Og en smart detalje af Thomas Berg, der har spillet en stor kamp. Jens Madsen stikker den til Erik Bo. Når han den også? Det gør han. Og på overlæggeren. Erik Bo, han er simpelthen bare millimeter i den her situation fra at udløse tipsplads 40.000 kroner. Jes Høgh. Og der, hvilket punktum for Superligaen 1994-95. Sat af en af dens allerstørste profiler, Jes Høgh. Har du fortrudt Jes Høgh? Må de synger den nogen steder? Det tror jeg ikke. I hvert fald ikke nogen steder, hvor der bare er en anelse fornuft. Prøv at se den der lagt ind i hjørnet. Det lange hjørne. Perfektionisme. Kunst. En flot afslutning på Danmarks turneringen 1994-95. Og hermed ny 4-0 sejr til OB. Fortjente danske mestre. Målscorerne Erik Bo Andersen i 3 tempi. Han trak blankt med det samme efter 1,5 minut. Og siden satte han 2 punktsummer yderligere ind i Jes Høgh, som her for omfavnelsen af Poul Erik Andreasen satte det endelige punktum og gjorde OB til danske mester for første gang i klubbens 110-årige historie. For en festlig ramme, for en fantastisk dag her på Aalborg Stadion. Og ikke mindst selvfølgelig i dag, også en meget stor lykønsning til OB. Og det festlige fodboldspil, de har leveret igennem hele sæsonen. De viste i dag på den sidste spilledag,
at vi også samtidig er en værdig mester. Og herfra skal det lyde endnu en gang til lykke til OB. Det er dem her, der er det bedste hold i Danmark i år, så det er fortjent det. Ej, sungen den der! 5! Jeg tager den en gang til. 1, 2, 3. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra OBA! Hey, hey, hey! Vi har Nasse! Vi har Nasse! Og det bliver vi Nu er der nogle flere. Vi er en par. Hvor er John A? Vil du selv gå ind? Hvad satan er det for noget? Nej, jeg har 10.000 der. Han er bag lidt af det. Ja, det vil jeg gerne. Ja, Peter, hvordan er der at stå med pokalen? Det er en fantastisk følelse. Det er simpelthen det største, man kan opnå her i Danmark. Ikke at blive Danmarksmester, det er en drengedrøm, der går i opfyldelse, så det er helt fantastisk.
din autograf! Kom her, lad mig få din autograf! Efter jeres triumftog gennem byen, har I ved selvsyn oplevet, at borgerne lever op til det, der står i OB-sangen. OB, vi står sammen om dig, og vi følger dig på vej. Det tror jeg, I har en klar fornemmelse af, at det har byens borgere også gjort i dag. De har fuldt fortjent al den hyldest, I her har oplevet og vil opleve i dagene derpå. Superliga-holdet, det er byens stolthed og byens sportslige flagskib. I har ydet en forrygende flot fodbold. I har bragt AB og Aalborg på forsiden af alle landets aviser, og det synes jeg er flot. At holdet så også samtidig har modtaget gulden, modtager Fairplay-pokalen, er for mig en understregning af, at holdet baserer sig på teknisk snilde frem for hårdt fysisk spil. Så også på det område er I et godt eksempel. Til efterår starter så en ny sæson, der endnu en gang vil byde på europæisk topfodbold i Aalborg.
Det er vi mange, der ser frem til. Og jeg er helt sikker på, at det hold, som i dag har vundet guld, også vil være en værdig repræsentant for vores by ude i Europa, og dermed også styrke Aalborgs profil der. Vi har gravet til. Kom nu. Morten, ja, vi er klar. Morten, han siger, at vi er klar. Ja, vi står her på Rådhuset, Aalborg Rådhus, og det er helt fantastisk. Der står enormt mange mennesker udenfor. Så Torst, hvad føler du i dette øjeblik? Jeg trænger til væske. Jeg leder i øjeblikket af det her dreng. Søren Torst, han trænger til væske. Søren, under kampen, hvad følte du? Det var helt fantastisk. OB spillede jo som en drøm og kom lynhurtigt foran. Hvad følte du derude? Vi ved alle sammen, at du blev skadet tidlig i sæsonen, og du gerne vil være med i aften. Men hvad følte du i dag? Jeg vil nok sige, at det er nok en af de største oplevelser, jeg nogensinde har haft som fodboldspiller. Selvom jeg ikke spillede, så er der en af de største oplevelser, jeg nogensinde har haft. Især som du spiller, Jes. Hold vent, Morten stiger igen. Hvad siger du, Morten? Ja. Morten han siger, at vi skal have Paul Erik på. Ja, og Morten er sportschef på TV2, så Morten han bestemmer det hele. Og Paul Erik, vi ved alle sammen, at det var din sidste kamp for OB, i spidsen for OB. Det er fantastisk for dig. Vi er alle sammen klar over, at du er virkelig skyldig, at OB bliver dansk mester i aften. Hvordan har du det rent faktisk i det øjeblik? Det kan godt ikke være Mortens aften. Det er skønnere i juni måned. Det er jo fantastisk. Det, der sker uden for vinduerne, er det mest fantastisk. Men det der næsten er lige så godt, det er, at vi er det bedste fodboldhold i Danmark, og at I beviser det inde på banen. Det synes jeg er helt fantastisk. OB har bevist, at de rent faktisk er det bedste hold. Resten snakkede om gummiben, nerver op til den her kamp. Jeg mener, at spillerne de beviste det modsatte i dag. Utrolig disciplineret og fantastisk taktisk stramt spillet hele vejen igennem, hvor man holder AGF helt fra chancen. Og dem, der snakker om gummiben, københavner og tidligere jyder og sådan noget, der snakker om gummiben, de har været lidt på gale veje, for det bevist holdet i dag, det var der slet ikke tale om. Nu har jeg hørt sådan lidt insight fra, at på taktikmødet, der snakker du om tålmodighed og stille og roligt spil fra starten af. Hvad mener du rent faktisk om OB start inden for det første halvanden minut, hvor OB rent faktisk havde 6 afslutninger? Jeg synes også, at på en måde er man meget disciplineret i løbet af kampen, men starten skuffer mig en lille smule, fordi når vi har snakket om, at vi skal være tålmodige, så ligner det sgu ikke noget at fise op af så hurtigt. TV2, tilbage til Morten. Ja, de er skøre, de aalborgenser i øjeblikket heroppe. Der bliver festet på livet løs, og festen vil ingen ende tage.
Tillykke med jer. Tillykke med. Yes, høj! Yes, høj! Yes, høj! Yes, høj! Og hvor elsker dig! Yes, høj! Og hvor elsker dig! Superman! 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 Skal vi ikke have en lang aktivvalgsøg herovre her, mens vi modtager guldmedaljerne? Danske Mester 1995. Aalborg. Det er lige med lille der. Hvad er han? Vi er samlet i dag for at tage afsked med en tro og altid nærværende følgesvend. Metax siger farvel til benzindampene. I stedet for at forurene jyske bilisters næser sendes dampen retur til tanken. Ja, det kan man da kalde snusfornuft. Metax, farverige fordele.